Jeg har en personlig træner, fordi jeg er nået op i 50'erne. Jeg har brug for et spark i røven for at komme afsted. Og der er det godt at have en fast aftale, når man ligger og kigger på vækkeuret kl. 4:15 på Samsø og tænker, skal jeg springe over i dag? Så ved man, det skal man ikke, for der står en og venter. I dag så tror jeg, vi har været rundt om ryg og arme og brystmuskulatur. Og en af de fede ting ved at have en personlig træner, det er, at man både hele tiden får presset sig selv, men sørger også for, at øvelserne bliver lavet korrekt, så man ikke ødelægger noget. Det er rigtig rart. Mit navn er Mads Melballe, og jeg er personlig træner i ActGym. Jeg har trænet Anders i godt og vel et år nu. Anders han kom til mig med et mål omkring, at han gerne ville tilbage i god form. Anders han er tidligere eliteløber og har været vant til at holde sig godt i gang, hvilket man tydeligt kan se på hans træning. Fordi hver gang vi træner sammen, så er det en kæmpe fornøjelse fra min side af. Fordi han giver den altid gas og går herfra med sved på panden, så der bliver altid lagt en god, solid indsats fra Anders' side af. Og det er altid en stor fornøjelse. Han er blevet væsentligt stærkere end dengang han startede hernede, og samtidig så har han fået skavanker længere væk fra hvad han havde før, og døjer også med at have mindre ondt i hverdagen, og generelt bare kan føle sig stærk og kan bruge sin krop igen. Ja, altså den personlige træner han påstår, at jeg aldrig har været stærkere end jeg er nu, og det er jo meget fedt egentlig. Det betyder, og har altid gjort det for mig, jeg er gammel eliteløber, det betyder alt at være i god form. Dårlig form, dårlig humør, dårlige præstationer både hjemme og på arbejde. God form, det modsatte. Gode præstationer hele vejen rundt. Jamen, det med at have den personlige træner og vejledning, det er rigtig rart. Der er ro omkring os, når vi træner. Der er andre, der er i samme situation. Man føler sig ikke til grin. Alle ved, at det her det går ud på for den enkelte at få maksimalt ud af den time, man er her. Og man har en dygtig træner samtidig, så det er fedt. Jeg vil helt klart anbefale ACT til andre. Må bare se, hvor stærk jeg er blevet. Men altså først og fremmest, fordi det er guld værd at have en personlig vejledning på det, du laver, så du ikke laver øvelserne forkert, og du hele tiden bevæger dig fremad og bliver stærkere.